Venter. Hundegøen er, selvfølgelig sammen med de efterladte hundelort, helt sikkert det, der er mest generende for hundeejerens omgivelser. Men det kan du faktisk også gøre noget ved. Først må vi forstå formålet med hundegøen. Gøen, hylen og andre lyde er nogle af måderne, hunde kommunikerer på. Der er mange grunde til, at hunden gør. Prøv at se og hør forskellen. Hunde gør for at advare omgivelserne om indtrængende og forsvare området. Hunde piver for at få opmærksomhed. Og hvis det ikke virker, kan hunden gø for at få opmærksomhed. Hunde gør for at få kontakt med dig eller med andre hunde. Hunde gør, når de er glade. Hunde gør, når de er stressede. Selvsikre hunde kan gø for at holde andre hunde på afstand. Usikre hunde kan gø, når de er utrygge og vil holde noget på afstand. Hunde kan også gø, fordi de keder sig. Nogle hunderacer er fremavlet til at være lidt mere gøende end andre. Tænk på det, hvis du overvejer at få en hund. Selvom du ikke er generet af hundens gøen, så kan det være et problem for hunden selv, og du skal tænke over, hvorfor hunden gør, hvilket formål det har, og om det eventuelt generer dine omgivelser. Hunde, der keder sig, er mere tilbøjelige til at være opmærksomme på deres omgivelser og gø mere end hunde, der er trætte og veltilpasse. Sørg derfor for at opfylde hundens behov for kontakt til familien, motion og mental aktivering hver dag. Tænk positivt og beløn din hund alle de gange, den er stille. Det er overraskende tit. Hunden lægger med tiden mærke til, at den får opmærksomhed, når den er stille. Det er meget virkningsfuldt. Vær på forkant med situationen. Der kommer en hund. Du kender din hund og ved, hvornår den plejer at gø. Eller også kender du situationer, hvor du tænker, at her kunne den sagtens finde på at gø. Beløn hunden, før den sætter i gang med at gø. Hvis du ser en hund langt ude i horisonten, og hunden er stille, så beløn. Ja, det var godt. Ja, det var dygtigt. Hvis hunden er stille i haven, når nogen går forbi, så beløn. Hvis du går klar til gåturen, og hunden stadig er stille, så beløn. Du skal altså se efter situationer, hvor du kan belønne hunden, før den gør. Kom med mig. Hvem er det? Hvem er det? Du kan også lære hunden en adfærd, som ikke er forenlig med det at gø. Tag bamsen, tag bamsen. At bære en bold eller en bamse i munden, for eksempel. Kom indenfor. Inja, tag bamsen. Ja, det var hvis hunden gør, når der kommer gæster, så lær den at hente en bamse, når det ringer på døren. Ja, det var godt. Hey, ikke alt det gøen der. Kevin her. Kevin her. Ja, det er det. Du kan også få hunden til at ligge ned og belønne for det. Ved du hvad, vi gider ikke alt det gøen. Nej. Hvis du ved, der kommer gæster, så smid godbidder på græsplænen eller i gangen. Når hunden er optaget af at lede efter dem, så vil den være mindre tilbøjelig til at gø. Vi hjælper altså hunden til en ny, og for os, bedre vane uden gøen. Tænk altid på, hvad der motiverer hunden til at gø, og fjern om muligt årsagen. Hvis den gør, fordi den er usikker, som de små hunde her, så hjælp den til at føle sig mere trygge ved at gøre det skræmmende. Her den store hund mindre skræmmende, eksempelvis ved at få den til at ligge ned. Ja, skal du fejre byen? Ja,
Skal den fra i byen, hva'? Hvis hunden keder sig, så sørg for, at den oplever noget og bliver stimuleret. Ja. Hvis hunden er stresset, så fjern det, der stresser den. Mange hunde gør, fordi de passer på lejligheden, huset eller haven. De ser forbipasserende mennesker og hunde og reagerer på det. Noget så simpelt som at trække gardinerne lidt forud til gaden eller tænde for radioen, så lyde udefra ikke er så fremtrædende, kan nedsætte hundens gøen. Hvis hunden gør i haven, så overvej at plante buske eller hæk ud til stien, eller sætte et hegn op, så trusler ikke er så synlige. Du kan også trække hegnet 3-5 meter tilbage, så afstanden til fremmede bliver større. Det har også en positiv virkning på de fleste hunde. Du skal altså overveje, hvad du kan gøre for at fjerne årsagen til hundens gøen. Indlæring af et stopsignal, som eksempelvis nej, kan også være en del af løsningen. Se, hvordan du lærer hunden et stopsignal i afsnittet Hundeejerens værktøjskasse. Nej, dygtig, det var godt. En anden strategi er at ignorere hunden, når den gør. Dog virker den strategi ikke, når hunden som her opnår en tilfredsstillelse ved at stresse og gø af den anden hund uden for hegnet. Strategien virker til gengæld godt, når hunden med det samme oplever, at dens adfærd ikke udløser det, den ønsker, her at komme ud af indhegningen. Dygtig stille. Nej. Det betyder, at hunden oplever at få feedback fra dig, når du ignorerer den skøen og venter til hunden forholder sig helt roligt, inden du lukker den ud. Dygtig. Det var flot. Var I dygtige? Værsgo. Det var godt. Ja, så kan vi gå tur. Hvis du vil mindske hundens gøen, så er det oplagt at se i hundeejerens værktøjskasse. Kan du huske det afsnit, eller så se det lige igen. Her opsummerer vi de vigtigste værktøjer i hundeejerens værktøjskasse. Kend hundens behov og opfyld dem. Beløn altid ønsket adfærd, når du ser den. Beløn hunden, før den udviser uønsket adfærd. Indlær om muligt en alternativ adfærd, som ikke er forenlig med den uønskede adfærd. Fjern årsagen til problemet. Lær også hunden et stopsignal. Overvej også, om du kan ignorere den uønskede adfærd. Liv. Som du kan se, er der mange måder at løse et problem på, men vi håber, at denne film og de andre i samme serie har givet dig inspiration til at lære mere om hundens adfærd, forebygge, at problemer opstår, men også nogle idéer til, hvordan du kan løse dem, hvis du får problemer. Vi ønsker dig rigtig god træning. Fri! Første gang. Ja. Men vi håber, at denne film og de andre i samme serie har givet dig inspiration til. Bliv. Nogle hundeejere oplever også, at deres hund knurrer, hvis de prøver at få den ned fra møblerne. Den kan også bare selv vælge at gå ned. Der ligger en hvid. Kira? Au, hun fik stød. Det var sjovt. Dygtig. Det var sjovt. Nå, det var sjovt på næsen. Når de rækker ind over den og tager fat i halsbåndet. Ej, fik hun stød igen. Det var fandme en fin reaktion. Hej, lille ven. Skal vi have skiftet bukser? Jamen, hej. Skal vi to lige blive venner igen, hva'? Ja, der har du fra IDL der. Hva? Ja, det er godt. Jeg tror, vi siger tak.